Den smukke Severine. Hvor romantisk! Dejlig. Og altid forud for mig træder hun i bølgerne som i en dans. Hun lærer snestormen og blinker ikke fra det salte havskum. Og jeg har set hende med en måge på ugen. Ellers min mand. Det er der ingen mening med. Sådan er I altid. Det er de piger, der lader som om, at de vil vende ryggen til jer. Og som ikke gider sætte jeres hår op. Det er dem, I følger efter. Men jeres trofaste koner, som sidder stadig og rolige i rummet og stopper jeres strømper, dem forstår I slet ikke. Skat, hvad skulle jeg dog gøre med en kone, jeg forstod? Jeg elsker hende, fordi jeg elsker hende, fordi hun ligner dig. Og jeg elsker dig, fordi du ligner hende. Vi simpelthen har et stort hjerte, lige så vi har en stor næve. Det kan meget godt rumme mere end hende. Ja, det kan rumme alle piger i verden på en gang. Og i inderlig bekæmmelighed imod jer. Fordi jeg er så glatte, lette og lette. Men jeg er også glad over på samme tid, at jeg ved, at du har sådan et lille bitte sødt hjerte, at det kan rumme mere end en mand. Kom hid! Okay. Se, vi kan finde nogle blå øjne. Tak, du reddede mit liv. Som tak, min kære sømand. For disse blå safirer. Som er meget dyrebare. Ja, tak. Det var så lidt. Så 4 ting skænker jeg til min galionsfigur. Skinker jeg? Nu er hun ganske fuldkommen. Er de der safirer fra? Du skulle have givet dem til mig. Nogle øreringe. Med et armbånd. Nu. Den lange historie. Når vi går ud og røver, vi røver bare det vi må, og det vi nu behøver. Nu ligger mørket over land, i byen sover alle mand, og vi drager af gårde med sikker med spand, både Kasper og Jesper og Jonathan. Hos byens bager går vi ind, men røver kun lidt smugler, lidt brød, lidt vin, lidt slikkepind, og 1000 sukkerkugler. Det hænder. Lyt på mig. Jeg tror, jeg er ved at blive fedt. Jeg kan ikke engang tråde en synål. Jeg er så sandt på det. Kan du se? Det nytter ikke noget. Jeg må hellere lige sige noget til dig, min kære. Det nytter ikke noget. Hvad end vi så gør. De magter, vi kalder på. Det går ikke. De nægter at hjælpe os. De siger, at en uret er blevet gjort. Og de tager parti med de magter, som vi ikke vil bekæmpe. Og det kan ikke være andet. Du bliver blind. Så.